Hej og velkommen til en guide til, hvordan man downloader, henter Saxbox-mappet, og hvordan man får det udpakket, sådan så man det virker in-game. Vi starter med at gå ind på modhoster, der ligger mappet naturligvis. Finder vi lige mappet ved at scrolle ned her. Ja, her mappet. Tag lige 2 minutter, tag kun 2 minutter lige at læse description. Ja, der står meget nyt info. Og så når du så ender hernede i bunden, der er der så et link. Der er både et direct link. Så vi ser her. Tror jeg bare her. Og selvfølgelig også et download link. Og selvfølgelig jeg har premium download, så jeg kan bare trykke og hente uendelig fart. Men hvis det var en free user, altså ikke nogen premium download, så vil der være en boks ved siden af her, som vil sige free download. Og der skal du så hen og indtaste en kode. Og der skal også lige gå 30 sekunder, inden du kan indtaste en kode, sådan så du kan download mappet. Når du så har hentet mappet. Jeg har tilfældigvis snyder lidt, at jeg har det allerede liggende. Finder det lige frem. Som Fien siger, så står der Unpack, Saxborg Landbrug, og herinde, der vil du finde 4 zip-filer. Gylde Mistmod, selve mappet, map Saxborg, og Alternative Tipping, og Chop and Straw Mod. Plus så er der en PDA, PNG, som viser dig sådan lige en oversigt over mappet, alle marker, alle gårde, og så videre, biogas, DLG, ja, alt. Der er sådan en lille fin beskrivelse her. De her 4 mods, dem drøner du bare i modmappen. Selvfølgelig lige udpakke. Oh, jeg kan selvfølgelig nævne, hvis du ikke har et program til at udpakke RAR-filer og zip-filer, så gør du bare det, så går du ind på Google, søger WinRAR, W-I-N-R-A-R, og der kan du hente et program. Det er et fantastisk program til at bruge. Til at bruge og udpakke zip og rar filer. Så det. Der lader den noget der. Og så lille opstød. Fordi hvorfor folk siger, at der er virus i mappet. Og der vil jeg så sige, nej, det er der sgu da ikke. Altså. Det er blevet tjekket for virus undervejs. Men I har jo før hentet mods på upload.20. Og der er jo ikke fået virus, så hvorfor skulle der være virus i det her map? Altså, prøv lige at tænke en gang. Ja. Jeg tror, hvis vi sådan fik gennemgik det hele. Og en ting mere. Når I skal hente mappet ind fra modhoster, det er sgu langt det nemmeste, så supporter de også. Lad være med at hente det på et eller andet sort side eller en lort. Der kan I i hvert fald få mulighed for at få virus og alt muligt lort i en computer. Modhoster, det er en fin side. Så hent det derindfra, okay? Ja. Så hvis det ikke andet.